Velkommen til. Det der sker nu, det er, at vi går ind på BandLab, og så viser jeg lige de helt basale funktioner, som man lige lærer programmet at kende. Gå op her, create her, tryk new project. Sådan der. Får lige lov at tænke sig lidt om. Så kommer jeg ind på sådan en her browser her. Så siger den, skal new track. Så kan man vælge mellem voice audio track, eller en drum machine, eller måske man vil gerne have en guitar ind. Instruments, sampler eller bass. Fordi vi er i gang med et loop-kursus her for tiden, så tager vi bare lige voice audio. Men på et tidspunkt, så kommer jeg også til at snuse til mange af de her andre her. Kommer ind på den her, sådan her. Kommer ind på den her skærm her. Og det der sker heroppe her, med musen her, det er vores timeline. Fuldstændig som hvis man klipper en video, eller klipper noget lyd, eller sådan noget. Det er her, hvor tiden går. Der kan man se takterne her. Det er det, de markerer de her tal her. Takt 1, 2, 3, osv. osv. Hernede får vi bedre kan se vores spor her, som ligger hernede her. Vi kan se, at vi har et spor herover her. Det er det spor, vi lige har tilføjet her. Så er der noget auto-pitch her, og det har vi faktisk ikke brug for nu. Så den trykker man bare lige væk her. Sådan der, bum. Og så har vi meget bedre plads her. Heroppe her, der kan man se tempoet. Der kan man indstille tempoet, trække det op og ned, bare ved at trække det. Ellers så har vi metronomen, som også er vores gode ven. Og den kan man trykke, der er en genvej, man kan trykke den på M. Sådan der, så kommer metronomen på. Og den lyder sådan her. Og den markerer vores tempo i vores projekt her. Alting, som bliver markeret med blåt, det betyder, at funktionen den er til. Så vi tager den af igen. Herover her, der har vi vores taktart. Der står 4/4 her. Man kan også indstille til at tage 3/4. Det bruger man for eksempel i vals, for eksempel. Det kommer jo ikke til at rode med så meget med nu, men det er en funktion i hvert fald. Hvis der er en anden taktart, som man skal få ind fra et loop, det kan nogle gange stå, når man får et loop ind, så står der de 3/4 her, eller man ikke kan få det til at passe med rytmen, så er det måske fordi taktarten er forkert. Men det er sjældent, så det behøver jeg ikke at tænke så meget over. Herover her kommer jeg også til at snuse til på et tidspunkt. Der har vi vores key, det vil så sige, hvilken toneart er projektet lige nu. Og det kommer til at hjælpe os i forhold til MIDI og sådan noget der senere, så kan vi se, hvad passer ind af hvilke toner osv. Ja, her har vi vores startknap her, som simpelthen gør, at vi starter projektet, så kører den her på timeline her. Den kan man også trigge mellemrumstasten, så kører den også. Og her, hvis vi kommer herud her, for eksempel, så kan vi manøvrere rundt med den her, og den bliver rigtig vigtig her senere her, fordi der kan vi bruge den til at klippe vores loops også, og vi kan bruge den til at markere, hvor er det, vi skal starte med at høre lyden fra. Ja, så når den er der herude, så kan vi trykke tilbage her, så kommer den tilbage til 1, og så hører vi helt fra starten af igen. Her har vi vores record-knap, og det er simpelthen, hvis man gerne vil optage noget lyd, eller hvis man gerne vil optage et virtuelt instrument, f.eks. et MIDI-keyboard, som vi kommer til at kigge på senere. Her, det er en cycle-funktion det her, det vil så sige, at den looper her. Og det her, det er vores loop-sekvens her. Det vil så sige, når jeg trykker på den her, så bliver den ved med at gå rundt i det her loop her. Kan I se? Ups, kommer den her, og så kører den om og om igen. Og det er simpelthen, hvis man gerne vil høre de samme takter om igen. Så kan man trække den ud her til 5. Så hører vi så 4 takter her, som bliver ved med at loop. Så kan vi høre det samme sekvens igen, og så er det nemmere at redigere. Ja, tryk det. Så har vi vores næste funktion her, som ligger heroppe. Det er den, der tæller, hvor mange sekunder, hvor mange minutter er vores nummer. Og den er super praktisk, så vi kan se, vi har snakket tidligere om den. Vi kalder for P3-reglen, det vil sige, at nummeret er under 3 minutter og 20 sekunder. Og det kan man så se heroppe, så kan man se, hvor langt sit nummer var. Så tager man bare den her cursor her, tager den hen til nummerets afslutning, kan du se her. I den 14. takt med det her tempo, 116, så er der gået knap 27 sekunder. Ja. Så kommer vi herover her, og det er vores master, det her. Den angiver,
hvor meget lyd der skal komme ud af vores projekt her. Normalt der står den bare på 0,0, og der må den egentlig gerne blive. Men hvis der for eksempel I er svært ved at høre det, eller nogle af de der slidte lyserøde høretelefoner, som jeg deler ud til en gang imellem, hvis de ikke lige giver på det her, og I ikke kan høre en skid ud af dem, så er det den her, man lige tager op her, så er lyden højere i den. Ja. Endnu en god funktion. Dobbeltklik, og så bliver det reset. Sådan er det med de fleste knapper. Så kan man lige dobbeltklik, og så går det tilbage til 00. Ja. Det vi ser hernede langs bordet her, det er vores time marker, kalder vi den. Det er den her hvide lodrette streg hernede her. Det er den, der markerer, hvor er det, vi starter med vores afspilning, når vi trykker mellemrum. Den trækker man rundt her på den her måde her. Hvis I lægger godt mærke til, nu prøver jeg lige at zoome lidt ind her. Så kan man se, at den binder sig til slagene her. Det er som om den hakker, når man trækker den frem og tilbage her. Og det gør den, fordi vi har den her funktion herovre her, som vi kalder en grid magnet. Den er på, og det er den normalt. Og det den gør, det er, at den binder sig til slagene, så det er nemmere at sætte lydklip ind, og det er nemmere at markere ting og sådan noget, fordi at vi tænker, at vi vil hellere gerne have det fra slaget af. Vi kan lige prøve at tage den fra en gang. Så kan jeg se forskellen, så kan jeg trække den frit. Men til gengæld så svæver jeg her mellem 1-slaget og 2-slaget. Og det bliver noget bøvl. Den er kun smart at tage den funktion her. Hvis man skal helt ned i detaljen, zoom helt ned og kigge på lydfilen og klippe et helt bestemt sted. For eksempel hvis man gerne vil have et one-shot ud, det vil sige det er en lyd under 1 sekund. Man vil gerne have en stortrum, man gerne vil klippe ud eller så videre. Ja, det er den funktion. Den næste funktion vi skal kigge på, det er zoom ind og ud knappen. Her der zoomer man ind. Her kommer man længere ind, kan man se de udvider sig takterne. Man zoomer ind på takterne. Zoomer ud igen. Og så kan I se den her hernede her, den følger med her. Og det er den nemmeste måde at trække rundt frem og tilbage i sit nummer her. Det er bare at trække den her cursor her, så kan man se at man kommer frem og tilbage på timeline. Ja. Næste funktion, det er den her stretch-funktion, vi skal kigge på. Den er super god til, at når man skal strække lyd ud og trække lyd ind, så det passer med tempoet af vores program her. Hvis den ikke er på her, så cutter man ned i et loop. Vi kan lige prøve at tage et loop ind. Skal vi se her. Vi kan prøve at tage det her trommeloop ind. Ja, tak. Ja, lyder meget svedigt. I kan se det, når I trækker et loop ind her, at det er tæt på noget. Jeg kan se, det er lidt over 2 takter her. Det er lidt over 3-tallet. Så ved jeg, at det er 2-takters loop her. Det kan jeg også tælle. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. Det er 2-takters loop. Men det passer ikke, når vi sætter metronom på med tempoet af programmet. Prøv at høre en gang. Man kan høre, at trommerne de spiller for langsomt i forhold til tempoet af projektet. Umiddelbart kan man altid se i forhold til ens projekts tempo, at hvis loopet det går over 2 takter, eller måske er det 4-takters loop, det går over 3-tallet her, kan I se, eller hvis det var et 4-takters loop, så var det gået over 5-tallet her, så er det fordi trommerne, eller det loop I har inde her, det spiller for langsomt i forhold til tempoet af projektet. Det kan jeg også høre. 2, 3, 4. Det man gør, det er, at man tager sin stretch-funktion her, og den lyser blå. Trækker man sit loop ind til 3-tallet. Og nu har jeg ikke lige magneten på her, så bliver det svært. Trækker man den ind her, bups, og så fungerer det til tempoet. Sådan der, super godt. Ellers med et loop, hvis den ikke er på den her stretch-funktion her, så trækker vi noget af loopet fra, eller noget af loopet til. Så kan I se, hvordan det fungerer her. Her, så stopper loopet her efter 2,5 takt. Sådan der. Og så kan jeg trække loopet ind. På den måde kan I redigere
loopet frem og tilbage, hvor lang tid det skal vare. Hvis I gerne vil have loopet til at køre yderligere, så kan I trække den her. I kan se den her. Det ligner sådan en loop-funktion her. Den holder I musen over, og så kan I trække loopet ud, sådan her, til 5-tallet. Så har vi så 2 takters trommeloop, som looper en gang her. Det vil så sige, at vi har 4 takter trommer nu. Så går vi tilbage på 1. Afspiller. Sådan der. Det næste vi skal kigge på, det er vores tracks. Det vil så sige, vi har nogle funktioner herude her. Vi har et mute. Det vil så sige, når den bliver grå her, så afspiller den ikke noget lyd for det her spor her. Det kan vi lige prøve en gang. Og så skal vi tage den fra igen. På den måde kan man udelukke den, hvis man lige skal høre noget andet, eller så videre. Ellers så kan man godt gøre, hvis jeg lige tager et andet loop ind samtidig med. Skal vi se, vi tager bare lige Juicy loop ind. Sådan, ind med den. Ser lige okay. Den er over 5-tallet. Og det er et 4-takters loop det her, det ved jeg. Så tager vi vores stretch funktion. Lige trækker den ind til 5. Bum. Så passer den i forhold til vores programs tempo. Sådan der. Og der kan man simpelthen gøre det. De her 2 S'er her, det er vores solo-knap. Det vil så sige, at vi soloer et track. Vi kan kun høre det track her. Vi kan lige prøve det en gang. Kan vi kun høre trommerne, så bliver de andre grå. Eller den her. Så kan vi kun høre bassen. Så skal vi se, om det passer. Vi har sikkert en masse loops inde, og vi skal høre, passer bassen egentlig til det tempo, vi har angivet. Skal den strækkes ind eller ud? Men det passer det her tilfælde her. Så herude, den her funktion her, der har vi simpelthen vores volume knob, som vi kalder den. Det vil sige, det er den lyd, der trækker lyden op og ned. Der kan vi skrue op og ned for lyden på vores spor her. Så hvis man synes for eksempel bassen, den er ikke så høj i forhold til trommerne, så kan man skrue op for bassen, få det til at passe. Og det er her, vores smarte cycle funktion, den kommer ind her. Den trykker man på her. Så bliver det her stykke, der bliver markeret heroppe her, det bliver ved med at loop. Skal vi blive ved med at skrue op. Skal vi se. Jeg synes måske bassen er lidt høj. Trommerne gerne vil få et lille nøk. Det passer meget godt, det der. Ja, super fedt. Okay, det er de basale funktioner her. Vi kommer til at kigge på en masse andre funktioner, men det er lige dem, vi skal kende lige nu. Vi ses til producer. Onkel Zack checks out. Vi ses, baby. Hey!